Okay. Vi skal kigge på grænseværdi-begreber, som spiller en helt central rolle i matematikken. Men overordnet set går det ud på at bestemme en værdi, som en matematisk udtryk nærmer sig, når en variabel, der indgår i det matematiske udtryk, nærmer sig en anden værdi. Hvis jeg for eksempel har udtrykket f af x, hvad funktionsværdi den nærmer sig, hvis min x-værdi nærmer sig en værdi, for eksempel a, okay, lad os tage et eksempel. Funktionen hedder f af x plus 1. Så skal vi finde ud af, hvad den nærmer sig, hvis jeg lader x nærme sig værdien 2. Og lad mig prøve at illustrere det grafisk. Funktionen er en lineær funktion med hældningskoefficienten 1 og skærer y-aksen i 1. Og for denne funktion kan jeg beregne værdien f x er 2. Så sætter man bare x ind i funktionen, så den er f af x lig med 3. For at finde grænseværdien skal jeg kigge på punktet tæt på 2, men ikke rammer punktet 2. Som for eksempel her. Så kigger jeg på den tilsvarende x-værdi. Det skal siges, at den kan også ligge på den anden side af 2. Og så kigger jeg på, hvad der sker med funktionen f af x, når jeg lader x komme tættere og tættere på 2. Det vil sige, at funktionsværdien kommer tættere og tættere på punktet 2,3. Det vil sige, at det kommer tættere på værdien 3. Så kan jeg konkludere, at grænseværdien f af x til 3 for x går mod 2. Og det kan jeg skrive matematisk korrekt som lim x plus 1 er lig med 3, når x går mod 2. Vi kommer tit ud for funktioner, hvor x-værdien ikke er defineret, som vi er interesseret i. Så lad os tage et eksempel på dette. Hvor vi modificerer funktionen, vi havde før. Hvor vi tager udgangspunkt i funktionen x plus 1. Okay. G af x er lig med x plus 1, som vi havde før, i parentes, og x minus 2 også i parentes, divideret med x minus 2. Det kan vi omskrives til x i anden minus x minus 2, divideret med x minus 2.
Denne funktion er fuldstændig den samme funktion som den før, bortset fra at man ikke kan dividere med 2, men vi kan komme infinitesimalt tæt på. Jeg kan altså ikke beregne x ved at putte x ind i g af x, ind i funktionen g af x, fordi jeg så vil dividere med 0. Jeg kan bestemme grænseværdien, hvis jeg kigger på x-værdier, som ligger tæt på 2, og beregner x-værdier, og kan se, at de nærmer sig L, som i dette tilfælde er 3.